Hej alle sammen og velkommen til en video med min lille søster, der hedder Rosa Marie. Og i dag vil vi spille Roblox. Som jeg sagde, har jeg allerede lavet endnu en video i dag. Men ellers så vil jeg bare sige, at i dag, at jeg gad godt lave en mere, fordi jeg fik aldrig vist min lille søster. Eller jeg fik aldrig vist min lille søster på computeren og spille sammen med mig. Men lad os begynde på Donut Factory. Vi laver fucking donuts. Jeg skal lave chokoladedonuts, og så jeg skal lave mint. Altså hun skal lave pømynte. Jeg skal pømynte. Shit, og så starter jeg med 300 flippe Robux. Nej, Robux. Hvad nu det hedder? Hey, hvad siger du? Hvad siger du? Help me. Jeg starter med. Clap your hands, open them again. La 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 la. Hector, er det her Robux? Koster den Easy. Koster den 2 Robux? Nej. Jeg kan så. Hashtag kan så bare sjov. Holy shit, de donuts. Det er ikke donuts. Det er ikke donuts, i hvert fald. Du har fået giant donuts. Shit, er det der? Det er så små bagels. What the hell? Små Du bagels. mener 5 bagels. Det er bagels. Bagel. I like bagels. I like the bagel. Nej, det er 4 bagels. Bagel. Jeg har set Dennis spille det her. Okay, og desuden, hvis I kender Dennis, så Så er det fine. så ja, hvis I kender Dennis, så cool. Ja. Hvis I kender Dennis, så like videoen. Ja. Og i dag, og på den her video, vil jeg tænke, at vi skal prøve at skrue efter 1 like, fordi jeg er sådan en shitty YouTuber. Men lad os købe den næste job, og der er strawberry icing. Chocolate icing. Så bare... Og nu Holy shit, det er store snemænd. Det er en job og en giant. Jeg vil spise snemænd. Hvad fuck er det her? Hvad fik... Hus, tiny man hus. Come on. Undskyld, det var bare mig. Det var så. Bada bing. Hector, så jeg har 3 jobbers. Hvor mange har du? Jeg har 5. I har det godt, Ikke kalde for gamere. Men man skal ikke kalde andre gamere for gamere. Hector, vi nærmer. Hej. Hey, hello. Og som I ikke ved, så er min lille søster, så hedder min lille søster Rosa Jul på Roblox. Og hvis I gerne vil være venner, med mig, så er mit navn og det her det er ikke cringe, Hector 2018, fordi begge to af mine første accounts blev hacket. Hector, se hvor mange money jeg får. På så mange money jeg har. Jeg har allerede en upgrader. What? Fucking venner. Desuden, hvis I gerne vil være venner med mig på Roblox, så nede i description, eller ikke i description, men i kommentarerne, så hvis I skal skrive en kommentar, så skriv jeres Roblox navn. Fordi så ved jeg, om jeg skal deny eller friend. Og nu får jeg bare pink blocks. Vi fik en Dance CDM. Okay. What? Og hvis I heller ikke ved, hvad en Dance CDM, så er det bare... Så tænker jeg bare, do you even YouTube bro? Do you even YouTube guy? Hector, jeg får en til jobber. Et øjeblik. Sådan der. Hello, jeg skal lige tjekke noget. Hello. Okay, det dur.
Okay, lad os se Du her. har lavet så mange money. Gå ned i kommentarerne og sig, hvis at YouTuberen lagger for meget, eller om den er god. Fordi hvis den lagger helvedes, så undskyld. Men det er på grund af, at jeg har en dårlig computer, og jeg har valgt high quality, low graphics. Og jeg kan blive mere konvejer. Er det der billigere? Head bend over. Where's the posterior? Og hvis I heller ikke ved, hvad det er fra, så er det for Rick and Morty. Sæson 2. Så episode 4, tror jeg. Ikke når man kommer hen og se, hvordan det går med dig. Nej! Du skal ikke. Og lort. Wow, du har 2 af dem her den time igen. Som jeg kunne lige gå ud af min takun. Altså, du må godt komme ind, bare lige. Oh god da! What? Vinduer? Skal jeg virkelig købe vinduer? Ja, jeg skal nok gå ud. Men du skal også have en laser der, okay? Og en laser der koster... du har faktisk rød. Næsten rød til den. Snart har du rød til en laser der. Som jeg kunne lige gå ud. Ah! Ha, du kan da komme ind, så kunne. Og du må ikke komme ind på grund af, at du forstyrrer mig. Undskyld. Og nu køber jeg en laser der. Strawberry carpet giver. Det er bare retarded. Oh my god. What the fuck er det en donut? Homer. En Homer donut. Der er ret. Jeg har købt en laser der, imens jeg ikke købt nogen Homer. I can't feel my winner. What I do. But I love winner. But I love winner. Oh, I can't feel my winner. What I do. But I love winner. But I love winner. Oh. I'm gonna give you up. I'm gonna bring you down. Hej, Alexa. Må jeg godt komme ind? Allah Akbar! Må jeg godt komme ind? Hvad? Må jeg godt komme ind? Allahu Akbar. Nej. Du skal dig selv også. Stop, Hector. Allahu Akbar. Stop. Jeg døde også. Hvor helvede. Det var ikke på god. Hvor spawner man her? Ej, det er dumt. Jeg vil gøre noget. But I love winner. Would I love you? But I love winner. Would I love you? But I love winner. But I love you. I can feel my winner. How about you? But I love winner. But I love winner. Og så må jeg kigge over for min telefon. Nej, jeg kan vinduer. I can make your hands slap. I can make your hands slap. Every night when the sun comes out, and I'm the only little soul. Woohoo! Stop, Hector. Okay, jeg skal nok være. Jeg har en unicorn-sword. Jeg har en unicorn-sword. Oh god! Jeg skal jo godt til. Jeg er ikke engang bange. Jeg siger bare oh god, på grund af at jeg flyver helvede hovedet. Men jeg kan godt komme ind i dit. Full team's Pickle Morty. I'm Pickle Rick! Jeg kommer. Headshot machine. Fuck det. Jeg kommer. Headshot machine. I can make your hands slap. Jump. Nu er det godt, hvor nemt det er at nakke dig.
Hvor vil du også spille det spil? Nej. Det vil godt. Jeg går hen i ens anden hus. Stop, Hector. Stop, Hector. Stop, Hector. Det var ikke mig, der dræbte dig. Du er gæsten. Undskyld. Jeg prøver at dræbe gæsten for dig, og så kom gæsten og nærmest begge to. Undskyld. Nu troede det var mig, der dræbte dig, når jeg var efter dig. Men jeg har stadig den her. Og så er det der, hvor man begynder stadig. Hector, vi har stadig den der. Ja. Vi har stadig den her. Jeg er også meget. Nå, jeg vidste ikke, jeg også ville. Mange sange. Wow. Det er mange. Du kommer ikke ind i mit hus igen. Don't come back anymore. Cause you can't possess the thing twice. Prøv at se alle de her penge her. Laying on down on Halloween. Told my neighbor fast asleep. Was underneath in a little tree. On the east wind girl, she said trick or treat. And you down low and took a seat. And suddenly she was on the screen. The light flickered, there was a dream. She screamed. Saying that's like, but instead, but instead, he had a knife and was wrong and his knee. Have you got on that? What happened that? He's just on my brain. He stabbed the knife right into it, but hit him instead. They'd find a place that he cried, and he tried. Then there was and then he screamed. Hector, are you happy? Oh, jeg har købt den helt selv. Well, I can make your hands like. Jeg sidder fast i jorden lige nu. Du skal så pine du. Jeg elsker penis og ild i hu. Well, I can make your hands like. Well, I can make your hands like. Prøv at hoppe ind i mit hus. No. Jo. No. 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 Okay. Okay. Hvor vil du godt have, at jeg gør det? Fordi at... Prøv sådan lige bare op igennem. Nu skal jeg lige se om min bygning er højt op, som du kan sælge for mig. Og det er der. Now you shall die. Now you shall die. I'll get out of here. Whoop whoop. Whoop whoop. Stop, Hector. Whoop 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 whoop. Bye. Whoop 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 whoop. Stop, Hector. Stop it. Nej. Upgrader. So wake me up Before you go to keep me hanging on like a yo-yo. So wake me up. Before you go to keep me hanging on like a yo-yo. So wake me Og så må jeg tjene mange penge. Prøv at se. Hvordan? Jeg gider ikke fortælle dem. Nej. Jeg har skudt i min armbånd. No come back anymore.
He said, don't come back anymore. Og vi glemte hele videoen, som Marie. Oh no. Hvad betyder det? Undskyld, hvor vi glemte jer, men det var virkelig sjovt. Oh my god, det var second floor. Okay, men jeg tænker, vi får rigtig mange penge. Altså, her, der er sådan mega mange ting. Altså, vi har sådan noget som Dancy VM, Donuts, altså det er noget med, at Vi bliver død som en potato. nej. Du er en potato. Jeg er ikke. Kan I lade, oh my god, kan de lade være med det der shit der? Der er mange gæster, hopper. Der er hende der piger, der dræbt. Der er også hende kom ind i mit hus. Vi fik ikke lov af mig. Og så må jeg godt komme ind og tjekke på dig. Nej, du er en kameleon. Jeg sagde, du ikke må komme ind. Okay. Hvis du hopper ind, så dræber jeg dig. Hvordan? Du siger bare, at det er jo. Nej, det er det. Jo. Nej, det er det ikke. Jo, det hørte jeg. Så gå derovre og dræber dig nu. Nej! Don't do it, please don't do it. Please, don't do it. Jeg vil gøre det. Jeg vil gøre det. No. You're bad, baby. Du skal ikke sige sådan noget som your bad baby, når vi... Min Du donut. er så fucking cringy. Undskyld, men ikke min donut faldt ud. Du kan... Oh my god. Det går meget dårligt indtil videre. Hej, så. I'm a little poop. Good. Jump. Bada bing. Bada boom. Inækket. Bada bing. Get to the deep from for because he's a... Jeg gik lige ind i hende, der begyndte at dræbe, så jeg begyndte at tage en ting. Hector, jeg tog lige en piece ting seng. Jeg tog de her ting her. Holy. Jeg tog en unicorn. Hvem var det sing? Den der. Hende har det ikke, de ting. Og jeg tror faktisk, hende ikke efter mig. Hende har godt tænkt mig en røster! Oh my god, det er så mærkeligt nu. Jeg skal have det mange Miau, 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 miau. Oh my god, det er omvendt. Kan jeg gøre den om? Okay, det har jeg. Nej! Oh my god. Den gider jeg. Hjælp mig! What the fuck? Ui. Holy shit. Dick sauce. Hit your drop board. Det gør jeg jo. Ui. I'm a delivery dick. I'm the delivery dick. Godt nok. Segway, mate. On a Segway. You spin my head right round. Oh my god. You spin my head right round. Wee. Faktisk, de skal meget censure. Ja, meget censure. You spin my head right round when you go down, Ej, det må være glitch. Hos Marie, jeg er på en Segway, imens at jeg er på en scooter. Prøv på en unicorn. Prøv med en unicorn. Nej, det faldt af. Men ikke så jeg er en gingerbread.
Og jeg flækkede min Segway. Hvis jeg vil køre det. Can you please stop it? No. Jeg går til månen. Prøv at se op i luften. Det er det, jeg gjorde. Helt op i luften. Jamen, Kig op i luften, Rosemarie. jeg kan godt se dig. Så hvor mange Hekse, hvad laver du? What are you doing? Siger. Hvorfor? Til solen. Fly to the sun! We are the heroes We are tonight. the champions, We wanna fly my up of the sky. friends. Oh my god, det er virkelig sygt. We're looking to fighting till the end. We are the Er det din? champions. We are... Ja, det er det. Er det min? Nå. We are the champions, my friends. And we Hey, så start videoen nu. Hvad? Start videoen. Men jeg har startet den. No. Oh my god, Rosemarie. Oh my god, Rosemarie. Jeg sagde 3, 2, 1 og hej, og sige hej til min lille søster, og så siger Rosemarie. Og så tænker du ikke, at den er på. Wow. 10,000. Åh nej! Rosemarie, Hvad skete der? jeg blev kigget. Join! Join hurtigt! Nej, det kan jeg ikke, fordi jeg blev kigget. Der står ikke meget plads, please! Jeg kan ikke, fordi jeg blev kigget. Du kan godt komme ind igen. Jo, det kan. Det kan jeg, Gå ind på Rosemarie. friends og join mig. Vi vil spille det forslaget. Skal vi? Nu skal vi spille det forslaget. Not. Den har jeg gjort. Den der, ja. Men Ægte, du må godt komme ind og få nogle ting af mig. Ser du det ikke? Du er lige ud, Nej, det gør jeg ikke. Okay, så ligger jeg ikke. Men kan man save? Nej. Nej. Jo, så ligger jeg. Nå, det gik dårligt, tænker jeg. Men Vi er nødt til at lad spille... os bare sige farvel og have en god dag.